Definere hældningskoefficienten ved hjælp af de to punkter P og Q, som jeg så kan lave en sekant igennem. Og ved hjælp af det vil jeg gerne kunne finde en hældning i P, så derfor for at finde en formel, jeg kan finde punktet P ved, så har jeg punktet her x af x, og punktet P her, som er x af 0. Og så herude på y-aksen har jeg punktet f af x 0 og 2 f af x. Og det kan jeg så omskrive til formlen a pq lige med f af x0 minus f af x divideret med x af 0 minus x. Jeg vil gerne definere differentialkoefficienten, og det gør vi ved, at vi har vores punkt P og vores punkt Q. Og det her, den hedder x0, og Q den har tilvæksten x0 plus h. Og så hedder den herovre, der hedder f af x0 og f af x0 plus h. Og når det tegner, så vil vi gerne have, vi har sekanten her, og vi vil gerne have, at P og Q kommer så tæt på hinanden som muligt, så vi kan finde vores tangent. Og så vi kan sige, at h går mod 0. Og at vi kan ud fra det her, så kan vi så lave en formel, og ud fra det, så kan vi så lave en formel, som hedder a p q lige med f af x0 plus h minus f af x0 divideret med h.